Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her det er den første video jeg har haft på den her kanal. Og jeg har haft en kanal før, så ja, jeg håber I vil tage det imod min kanal. Så i dag der vil jeg gerne vise mit værelse, og så vil jeg der håber jeg I vil abonnere. Det vil gøre mig rigtig glad. Jo, vi starter selvfølgelig om lidt. Men først vil jeg gerne lige sige, at I skal også abonnere til en kanal, der hedder Mr. J. Bare søg på Fodersøndag. Og så skal I også søge på Ellie og Nice. Også abonnere til den. Yes. Ja, vi går bare i gang. Jeg skal være forberedt på, at vi bare er lidt rodet. Ikke tænk over det. Jeg tænker, vi skal starte med skrivebordet. Yes, der får vi godt. Jo, her der har vi lige en stol med et spejletøj på. Og så har jeg lige noget forskelligt her. Og så har jeg det der. Og så skrivebordet her. Der er lidt fint. Jeg har selvfølgelig rejse. Og desværre så får vi jo den sommerfugl, men det hjælper ikke. Men det er desværre til sidst. Og så har jeg noget fint her, og så har jeg lige hørt til sådan der. Jo, det er i hvert fald, og så har jeg en lidt der. Yes. Så spejl her, det er vores yes, og jeg skal her med så. Og så en trællefanger, og så har jeg en masse covers til min telefon her. Ikke tænk over, hvorfor jeg er så mange. Der har vi noget Pokémon her, og nogle forskellige skøtter her. Yes, og når jeg er ude at købe, så har jeg tasken her. Yes, og så rigtig rodet her. Meget rodet. Her, sækkestolen er rigtig så meget til det. Så har jeg et vindue. Her er forskellige ting. Så min seng. Og meget yes, men yes, det er sådan en 2 meter seng, og så kan man sgu finde en madras ind og så noget til min seng. Simpelthen mit værelse. Jeg håber, I vil se andre videoer, som jeg laver. Ja, jeg prøver også at lave shorts videoer. Yes, jeg håber, I vil følge med. Vi ses. Der kommer en anden video på søndag. Vi ses.